Hej så sammen, og velkommen tilbage til en ny episode. Det er episode 8, sammen med Mikkel. Jeg fik en Ender Pearl! Og I... Jeg fik en freaking Ender Pearl! Og som I kan se, så er jeg ude at mine. Og ja, vi hygger os rigtig meget. Ja, og jeg skal blive en Ender Man. God dag. Det kunne godt være... Ja, det var meget bedre, det der. Ja, det var sejligt. Det er sgu dejligt. Kan sgu lukke dig for. Yes. Der er en hel masse jern. Det skulle sgu da nærmest dit jernparadis hernede. Du er jern. Det er jeg, Mikkel. Altså, jeg er så pumpet. I'm pumped. Yeah. Piggy. I'm pumped. Oh, det kan nok være, at jeg ikke skal bruge så mange torches. Ah, pyt. Jeg har sgu da en hel masse træ med. Ah, brudt. Ah, brudt. Gæld. Gæld. Jeg kunne gerne lave lige noget malsier. Okay. Det ville sgu være jelly. Oh, shit. Et skelet. Oh, my God. Oh, my God. Oh, my God. Der er to. Jeg er allerede i level 14. Nice. Jeg er allerede i level 56. Åh, du har bare så meget snydt. Hey Mikkel, det er altså meningen, at det skal være en rigtig let split, det her. Det ved jeg godt, men det var det. Hvorfor fuck snyder du så med let? Eller XP'en? Jamen, det var ikke mens vi lavede let split'en, det var uden der. Oh my fucking God. Så må jeg bare lave en pickaxe til dig også. Simpelthen syg i hovedet, altså. Ja, no. Wow. Oh. Det var mest tøsset. Åh nej, nu er jeg ved at dø. Yeah. Jeg fik en bue. Den her familie her, der dør der rigtig tit. Wow, fuck. I sidste episode, så døde jeg faktisk lige. Lige da han stoppede, så døde jeg lige en intermand. Så det var der en. Jeg havde faktisk glemt at tage crafting table med mig, så det er nok bedst, hvis jeg gør det. Skeleton! Kan du komme her, skeleton? Yeah, skeleton. Jeg fik to boners ud af det. Hvem? Hvis I ved, det er, så er det en boner. En boner. Ja, en boner. Det er underligt, hvorfor der er sådan noget lækagtigt noget, hvor vandet det er ude ved kanten, og så går det bare ikke ned. Mm. Det er lige her ved mig. Nej. Mine. Mikkel, kommer du snart? Kamina. Gør du? Okay. Du kunne jo mine efter diamonds. Jeg har 22 styks jernmalm. Det er jo sgu dejligt. Så. Jeg har lavet en jernpickaxe. I'm ready to go. To go. Vi skal jo ned og vinde diamanter, så vi også skal finde et enchanting table, fordi jeg er jo snart... Enchanting table? Ja. Sjovt. Jeg lader bare små med også en masse spil i munden. Hihi. Ej, det er sjovt. Hihi. Ej, det er sjovt. Ej, nu siger jeg sgu. Ej, det er sjovt. Det er sjovt. Ja. Sådan er det. Okay, nu skal jeg finde en mega syg mine. På et tidspunkt, jeg lover det ikke, men på et tidspunkt, jeg tror, at vi laver en Mikkel og Jakob special. Yes. Hvor vi laver en video på en halv time eller sådan noget. Ja. Det kommer så til at, ja, så laver vi ligesom grin med Jakobs computer, fordi det kommer til at tage en hel dag om at uploade. Yes. Ja, eller sådan noget. Nej, når det er, jeg er færdig med at redigere mine videoer, så, altså, selve Fraps-filerne, de er sådan 3 gigabyte store. Pro-tip. Og så når det er, jeg er færdig med at redigere, så er de kun 305 megabyte store. Jamen, det kan vi ikke. Så det tager mig kun 17 minutter at uploade det. Ah, stop me. Vil du gifte dig med mig? Okay.
Yay, jeg skaffer kyllinger. Oh shit. Du skaffer kyllinger, det lyder rigtig mærkeligt. Du skaffer kyllinger. Fuck. Skal vi have brug for noget mere træ? Jeg har noget. Det er synd. Til mit eventyr. Du er det. Åh, jeg tager det tilbage. We suck. Fucking lort af vand. Lad mig ikke vande. Nej. Jeg bænder aldrig. Jo, du gør. I skolen gør du. Faktisk, så i videoerne spørger, så laver jeg ikke andet end at vende. Gør du virkelig? Ja, hvad? Yes. Har du... What? Hvad har du lavet? Hvad har jeg lavet? Er det dig, der har lavet den der lille bygning ud af træ? Hvad mener du? Der er sådan en bygning ud af træ. I vores hul? Nej. Nej, så er det ikke mig. Det er lige ved dø. Er du? Oh my god, der er en kylling, der har forskrækket mig. Seriøst. Jeg har 28 jernmalm, altså. Jakob, prøv lige at komme og tæppe det. Hår. Okay, så er vi tilbage, og Mikkel, han har været fundet et lille mærkeligt hus, og vi skal så udforske det. Det er bare sådan et lortehus, altså. Det kan nok være hende der pigen der. The Irish girl. The Irish girl. Irish girl. Sparkly shoes. Jakob, du burde altså kalde din snops noget. Hvad? Sige det bare. Du burde kalde den noget. Burde kalde hvad? Kalde din snops noget. Ja. Det har du vel nok ret i. Jacobs. Nej, ikke det der fucking... Ligesom den der Half of Wales med Pewdiepie. Pewters. Pewters. Okay, nu graver jeg lige direkte ned, og så ser jeg, hvad det er, jeg kan finde. Det er godt, Jacob. That's my big boy. Jeg fik en spawner! Jeg fandt en spawner! Nej, jeg troede sådan, at jeg fandt en boner. Jeg fandt en dungeon. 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 Med to plader. Det er en XP-farm. Ja, og det kommer så an på, hvor det er, hvor fuck vi er henne. Vi kan bare sætte home, jeg kan lave flere homes på den her server, Jacob. Ja. Så er det like home 2 og home 3. Ja. Jeg har for eksempel et, der er bare home, og så er et, der hedder home lol. Og det er det hus, vi har. Det er home lol. Home lol? Home lol. Okay, jeg har brug for det der redstone. Jeg har noget med til dig. Ja. Shit, og der røg min pickaxe. Here you go, big boy. Thank you. Og her kan du også kroner med mig. Åh, du fik maden igen. Og du kan også have, du koster det her. Ja. Okay, det er tid til at stoppe nu. Der er gået 10 minutter. Nej. Så vi vil se jer igen i næste episode. Næste episode. Yay. Hej hej.